for togene triste stunder. Stjernens brede juleglæde, jeg håber mit julevidunder. Julelys glimter frem, tydeligt nemt blev tydeligt. Stjernens brede juleglæde, jeg håber mit julevidunder. Væk med jul! Væk med bøn! Min herre mod jul er nu påbegyndt! Væk med grød! Væk med konfekt! Jul kan ikke fejres med en langelandsdialekt! Hallo, frøken Pink. Jeg vil bare meddele dig, det er i dag, du skal informere eleverne om efterskolens julereglement. Har vi en aftale? Ja. Godt. Elever på Langelands Efterskole. Jeg vil nu læse det årlige julereglement op. Reglerne er som følger. Ingen elever må iklæde sig nissehuer. Ingen julepynt, julehjerter, girlander osv. Ingen peberkagebaning. Ingen risengrød. Ingen mistelten. Ingen julestjerner. Ingen julekort. Ingen julegaver. Alle sætninger, der indeholder ordet jul, må ikke nævnes. Ingen kanel. Der må absolut ikke ryges juletobak. Der må absolut ikke indtages juleguf. Dette indebærer pebernødder, honningkager, snebolde, skumjulemænd, chokoladejulemænd, julestokke, juleknapper og konfekt. Ingen rædselsfuld julemusik. Er dette forstået? Hørte I, hvad hun sagde? Men Stor J sagde jo. Men hvad med mistelten? Og julehjerter? Og pebernødder? Og brunkager? Og juletræer? Hold nu kæft! Julen er kommet for små lorteunger! Men julen er så romantisk. Jeg har nu kæft. Jeg synes, det er lidt fjollet. Det er overhovedet ikke fjollet, det er vildt trist. Og hvad med julekort for min farmor? Det hele skal nok gå. Vi finder på noget. Jamen, hvad skal vi gøre? Ved det virkelig ikke. Jeg synes, at vi skal... Hold nu kæft! Julen er noget lort! Ja, julen er noget lort. Hvorfor vil den mystiske forstander afskaffe julen på LE? Og hvorfor kæler han med et tøjdyr? Hvorfor er frøken Pink egentlig ikke pink? Og hvad skal eleverne dog gøre, nu hvor julen er blevet forbudt? Følg med i næste afsnit af Julekalender. Håb om lys glimter frem for togene triste stunder. Stjernen